Ja da! Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her fyrværkerivideo. Ja, der var mindre, der kunne jeg rigtig godt lide at lege med fyrværkeri, og med det samme jeg fik juleferie, så skulle jeg bare eksperimentere og prøve at finde derovre. Jeg har en masse fyrværkeri tilbage. Det er faktisk flere år siden, og jeg har haft meget mere, og jeg har ikke købt noget flere år, fordi jeg bare har haft stadigvæk. Jeg har lige taget noget forskelligt her, så tænker jeg, at jeg vil lave et eller andet random her. Jeg har ikke besluttet noget endnu. Jeg finder bare lige på et eller andet, smækker et eller andet sammen. Og så har min lillebror faktisk lavet sådan en detonator her, og den ser faktisk voldsyg ud. Og den skulle simpelthen kunne antænde den her plade her, hvor jeg plotter alt muligt grineren fyrværkeri på. Hvis I gerne vil se, hvordan sådan man bygger sådan en detonator her, så kan I smutte ind på min lillebrors kanal. Der er et kort lige her, så kan I klikke der, så kan I se, hvordan man laver sådan en her. Lad os lige tjekke, om den virker. Jeg er så glad i dag. Og det giver lidt gnister. Jeg skal i hvert fald få lavet et eller andet nu her, og nu må vi nok heller lige pille det her af for en safety, fordi det er nok ikke så smart at sidde og rode med, når der er krudt på bordet. Ja, det var det, jeg ville sige. I slutningen af videoen, så detonerer vi den, og vi gør det med den her, og der er en 7 meter lang ledning, så vi kan sidde med afstand og det hele. Vi push the bottom, puff, og så puff, sker det der, som der kommer til at ske her. Men først skal jeg lige lave det her. Det er faktisk noget af min fars gamle fyrværkeri, det her. Det er de gamle jumping jacks, det her. De er nok, hvad fanden er det, de er over 30 år gamle eller sådan noget, de her jumping jacks. Jeg hænger mig op på det. Da jeg var mindre, der fandt jeg ud af, at hvis man nu splittede hele dem her op, vendte dem om, og så tog dem ned i hæksyl, så kunne man lave sin egen batterier, og så sagde bzz, bzz, bzz. Men det var med de gamle hæksyl, dengang hvor hæksyl de rent faktisk var gode. I dag der er der så mange regler og papir, så får man sådan nogle kedelige T. Hansen hæksyl her, så der bare siger pip, whoopsie, så er I hylster her. Det er simpelthen sådan en lille safety her. Så det er fuld af snyd, mand. Gør den bare mega tung, så den ikke kan flyve. Alt det her, hvad der kommer til at ske i den her video, det er ikke en opfordring til, at I skal gøre det, så jeg gider ikke at høre på, men det kan du ikke vise på YouTube. Fordi jeg viser, hvad jeg har lyst til, og det er ikke en opfordring. Jeg viser bare, hvad jeg synes er pisseinteressant, og det synes jeg, det her er. Eller ikke lige fra en pisse. Synes, det grineren. Ja. Men anyway, T. hæksyl, de socks, de her, de er sådan set lidt bedre. Men de allerbedste, det var de der gammeldags, hvor man kunne købe sådan 400 i en pakke. Men dem her, jeg tror faktisk godt, man kan få de her jumping jacks til at flyve. Så jeg har lige lavet et batteri med nogle stykker. Jeg er så glad i dag. Sådan. Så skal det her møg lige løsnes. De her lunder, de ryger så lidt af, så man skal være meget nænsom og forsigtig, når man piller de her snor af. Ej, hvor jeg bander i den her video, man kommer til at sætte så mange censurerede lyder over. Whoopsie, så prøver vi at pille den her af, og whoopsie, så prøver vi at stikke den her ned i. Whoopsie, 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 så har vi den lille jumping jack her. Puff, så bliver den skudt op, og så siger den op i luften. Det er mega griner. Men jeg ved ikke, om den virker med de her hæksyl, fordi jeg brugte de her andre, de gammeldags, de gode til det dengang sidst jeg gjorde det. Nu lad os komme videre. Ej, vi skal have nogle flere. Vi skal have nogle flere. Det er fint. Vi har Mortedes til at filme for os i dag. Det er rigtig pænt om. Hej alle sammen, det er mig. Sådan. Vi vender altså tilbage lige om lidt, når jeg lige har fået lavet lidt mere her, fordi der er simpelthen ikke så meget strøm på batteriet. Vi har lige filmet en video til min lillebrors kanal faktisk, den her, hvordan man bygger den her. Så den skulle jeg også lige smutte ind og tjekke ud, men vi er simpelthen ikke opladet med, så vi bliver nødt til at lige at afbryde lidt her. Og ja, men vi vender tilbage lige om lidt, når der lige er blevet matet lidt mere grineren. Ja. Vi kom lidt videre, og vi vil lige tilføje 200 heksehyl. Det skal være den her, der starter det hele. Au, den var varm. Det er hurtigt, fordi der er kun 17 minutters plads tilbage. Okay. Vi skal gøre det lidt hurtigt her. Der er ikke så meget plads tilbage. Vi er hjemme med mine forældre. Vi sidder på mit gamle værelse. Johannes værelse faktisk på nuværende tidspunkt. Vi har lavet noget fyrværkeri. Prøv at se her. Se en gang. Wupti, wupti, wupti. Der er 200 heksehyl her. Over 30 år gamle jumping jacks, der sidder nede. De her gamle heksehyl. Ikke de helt gamle, ikke de allerbedste. Men de er sådan ok mellemting, og sådan bare noget heksehyl, så er der noget... Ja, hvad hedder det nu? Alt det sker udenfor, så vi rykker lige udenfor og stiller setupet op, sådan, så vi kan være klar. Nu plotter den her ned, og så tager vi den her 7 meter op i haven, og jamen, så tænder vi den. Tag den her ting ned i det her hul, så tænder den. Nu skal vi Nu skal vi lave en rigtig bombe med en rigtig detonator. Og igen, husk at smutte ind på min lillebrors kanal og tjekke den ud, fordi der viser han, hvordan man laver sådan en der. Det er mega sygt. Så har jeg også en safety til, hvis I er bange for at tænde fyrværkeri, så kan I stå på afstand. Så det er faktisk fedt. Vigtigst af alt, så skal vi huske beskyttelsesbriller. De ser godt nok ikke, man ser ikke så smørt ud med dem på, men så beskytter man ens hornhænder fra at se rigtig dum ud i fremtiden. Så det er faktisk godt. Så skal vi se, om der sker noget derhenne. Ja, der sker noget. Skal vi slukke lyset? Tror du, det bliver fedt? Den skal nok komme. Sker der noget derhen? Hvad skal der ske for det der? Okay, man siger, at man ikke må gøre en infuser, men i det her tilfælde... ikke... Ja. Nej, nu ved jeg det. Ah! Ah! Der er ild i det igen. Ah! Vi skal lige slukke for detonatoren. Ah, jeg har ikke tænkt på det. Sluk. Oh my god, det tripper! Okay, vi kan godt. Vi får det til at lykkes nu. Don't worry. Har du mere stålul? Vi har vulkanen her, og så antænder det, og pow, så går det bare helt amok. I hope we are ready, and it will be vellykket, this one. Go. Oh my god, den blev jo våd. Ja, okay, tredje gang er lykkens gang. What the... Okay, fjerde forsøg. Johannes har nu prøvet at se, om han kunne fikse det. Så det kan jo godt være, at det er bare mig, der spasser og ikke kan finde ud af det. Nej, det er ikke bare mig, der spasser. Det virker jo overhovedet ikke. Prøv at kigge, om den overhovedet gnister nu. Okay, Johannes han siger, at vi skal gøre det hurtigt, fordi luftfugtigheden den er så høj. Så nu prøver vi simpelthen lige med det samme. Sådan det har noget med det at gøre. Nothing. Der sker ikke en skid. I kan godt glæde jer til, den begynder. Nej! Vores stenul. Nå, hvad det hed? Stenul. Nej, jeg ved ikke, hvad det er. Bomuld. Nej, hvad hedder det, Hans? Stålul. Damn. Are you ready? Ready som spaghetti? Åh, sker der ikke noget? Tenno. Kom nu lige. Jeg ved ikke, hvor mange forsøg vi har taget om lige nu, men jeg gider ikke tage flere forsøg om, så jeg laver noget totalt trylleri. Og så får jeg lige til at virke. Så skal jeg den her op, eller så eksploderer det bare i hånden på mig. Så stikker vi den så bare lige ned i et helt heksehyl her. Og så vender vi bare lunden ned i. Sådan. Det ser rigtig fint ud, det der. Og det virker. Trust me. Nu må det ikke stoppe med den. Så håber vi på et... lykkes forsøg nu her. Nu har vi lige skåret den ud, så den skulle blive lidt bedre. Ja, der er gløder derhenne. Ja, der er gløder derhenne. Kom så, grib fat. Grib fat, du kan godt. Jeg håber, det virker. Okay, det her det bliver sådan en detonator, hvor man hjælper den lidt, fordi nu gider jeg ikke det her mere. Skal jeg stoppe? Nej, den skal køre videre. Sådan, det skal I ikke gøre derhjemme. Der kommer jumping jacksene. Ja da! Ja! That energy! Energy! Jeg tror, det er det. Jeg vil sige hjertelig mange tak, fordi I gad at se den her video. Hvis I gerne vil se min brors detonator, så kan I hoppe ned i linket. Der er link til den der. Tak til Morten, fordi han var i filmen. Der er også link til ham nede i beskrivelsen. Og yes, så tror jeg, det var det. Husk beskyttelsesbriller. Godt nytår. Ja, vi ses i min næste video. Mine! Der kommer...